folkens, jeg kommer til at stoppe en video, så det her det bliver bare en ny video. Vi er inde i competitive game. Ja. Så det spiller vi færdigt, og så... Ja. For vi se, om jeg bliver level up. Damn. Hvad? GG! You got a knife kill. I know, I get that. Yeah. You are very good. Okay, jeg tror, vi har vundet. Okay, han er i silhouette. Han er virkelig beast. Hvad er det, der sker? Man kan jo ikke... Er det ikke bare lidt mærkeligt? Man kan ikke få lov til at spille hele gamet. Ja. Så lige tjekke, om jeg kan noget her. Okay. Jeg tror godt, jeg kunne. Jeg ved det ikke. Ja. That's a game. Alright, vi tager et lille armrace. Find et spil armrace. Og så tager vi det bare... Nej, så... Så kan vi optage det i overmorgen. Ja, det gør vi bare. Ja, okay. I overmorgen... Ved jeg ikke engang, om jeg kan. Ja, ellers finder jeg en dag. Ja. Jeg tror ikke, jeg har så godt net lige nu. Hvad kan man få han? Man kan få noget rimelig godt. Den er AVP, har jeg bare vist. Men. Så lægget USB S. Kan jeg også godt tænke med. Jeg bruger rigtig meget den pistol nemlig. Ja. Så. Ja, jeg ved ikke lige. Prøver lige at invite ham her igen. Nej, ham her. Inviter vi lige. Ja. Join! Ja. Come on, jeg kan ikke. Jeg kan virkelig ikke. Jeg gider actually seriøst ikke. Endelig. Ja. Okay. Her flækkede jeg folk sidst på 5 minutter, og så var gamet færdig. Det kan godt være, jeg ikke tror på det, men... Passer. Okay, det kan godt være, jeg tager det til. Nej, det gør jeg nok ikke. Fik jeg det sidst? Nej. Damn, jeg er lidt skrald. Det må jeg nok aldrig til at indrømme.
Sådan her, der fik jeg en. Det må jeg nok ærligt indrømme. Det. Ja, vi... Altså, Ace allerede... Altså, jeg synes, det her, det er Ace. Fordi jeg lige kom den, og så nakker jeg bare folk hurtigt niveau. På hurtigt. For næsten ingen tid, så... Ja. AK der er beast. Jeg er beast lige nu, jo. Der er en, der spotter mig her. Der er folk nede. Havn. Dammit. Nå, for niveau 1 til niveau 2 allerede. Det der er gået ret hurtigt. Hvem, hvad, hvor, hvad? Nå. Damn. Folk, de er altså beast. Der er en, der har fået guldniveau. Det er ham her. Nej! Det var ikke ham. Det slutter forholdsvis hurtigt, så jeg tager et til game her bagefter. Men så er det også slut for CSGO. Der kommer ikke en trampolinvideo ud her lige forløbig, fordi jeg har ondt et sted. Og det gør sådan, at jeg ikke kan hoppe umiddelbart. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det gør så ondt hver gang jeg prøver, så ja. Okay, vi tager det til game, fordi det sluttede rimelig tidligt af hvad jeg joinede i hvert fald. Saffe House, come on, please. No shot. Turn down forward. No shot. Turn down forward. Okay. Ja, vi må skal SFO, man. SFO. Alarm! Nå, dammit. Jeg kan bevæge mig, men det kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke drop dem? Og GF. Nej. Så nu er jeg fik en. Og vi går bare sådan her. Sneaky beaky like. Nej, ja. Hvorfor er folk så gode? Det må de ikke være jo. What? Der er en, der hacker. Men jeg kan få dem. Ja, der er hacks på. Dammit. Okay. Så det går okay. Sådan her. Sådan her. Dammit. Og jeg ved, hvor de har en, jo. Nu. Fordi han dropper.
Og jeg fik en. LOL. Og det er UMP. Så er det virkelig LOL. LOL. Ah! Ej, fandens. Nej! Jeg døde. Terrorister må ikke fortsætte. Det er derfor, vi er her. Nej! Så tager jeg bare om igen. Ah! Jeg dør hele tiden. Og jeg vil ikke dø hele tiden, men det gør jeg, for jeg er dårlig. Hold op! Oh my god, jeg overgår virkelig godt dø mere. Nej, hold op! What the? Der var jeg altså bag ved noget. Der er en, der hacker. Hvad? Jeg gider ham ikke, mand. Oh my god. Hold op. It's a game. It's a game. Nej. Jo. Ja, godt det der. Okay, sådan her. Vi tager warm up, og så giver jeg mig lidt tår, lidt luft. Ja, men lidt tår, jeg kommer til at skære mig selv i fingeren. Derfor siger jeg så. Ja, og jeg skal lige SFO i morgen. Jeg skater. Det er fedt. Det var fedt. Eller måske hvis jeg får lov, så vil jeg skate jo. Hvis jeg får lov, så skater jeg. Ja. Det er en god position, jeg har, synes jeg. Folk, de er totalt dårlige her. Damn. For mit team. Synes jeg. Nej, der døde jeg. Kom igen, sig det lige til mig. Confirm det nede i chatten. Nej, i kommentarfeltet. Skal jeg lige skrive hashtag kom igen /confirmed.
my god. Oh my god. Vælger han lige at bruge shotgun. Noobs, mand, de er. Det er de. De er sådan nogle noobs. Ja, dem der knifer. Hele tiden de er nogle noobs. Selv ham der, han var en noob. Uden at han knifede nogen. Folk er bare noobs nogle gange. Og det hader jeg, når folk er. Øj! Jeg havde ikke set ham der. Sådan der. Det må jeg undskylde YouTube. Damn, ham havde jeg ikke set ham der. Damn. Folk, de får bare headset på mig. Det ikke ham. Jeg siger sorry til ham der, Anders. Men jeg har ikke lige tid. Så Brian, sorry guy, men jeg har altså lige tid. For jeg recorder armrace. Hold nu op dig der, Anders. Hold nu op! Blev knifet? Nej. Hold nu op. Du skal lige holde op, ikke? Det synes jeg lige, han skal. Nej, det er fint nok. Jeg skal have shotgun igen. Det klarer jeg nok. Og jeg skal 2 shotguns igennem, det er fint nok. Altså, jeg er god til shotgun, synes jeg. Så, det er fint nok. Det er one hit, one kill. Damn. Det er en, der har fået guldkniv. Og ja, jeg er kommet i rank 13. Så det er fedt. Damn. Jeg ved, han nåede lige at få mig. 22 kills. Hvad er det for vores hold? Det kan da ikke være. Nej, det er for deres hold. Jeg var glad for, at jeg døde af... Nej, vi kan tage sidste. Fordi... Ja, det er bare det. Hvad siger jeg, Sax? Det er du. Derfor bliver du også lige muted. Shots. Long shot.
Turn down for watch. Hello guys. Yellow, hello. Så. No. Yeah. Hello guys. Hello. Hello. Nej, så er det bare lige hej. Det havde bare lige lyst, så derfor sagde jeg det. Og hvis nogen der spørger hvorfor, så gør jeg det, fordi jeg har lyst. Okay. Ej, jeg kunne ramme ham der. Ej, jeg er dårlig. Sådan der. Damn. Sorry, mate. Den der dræbte mig før. Ej, dammit. Jeg troede lige, jeg blev knifet. Okay. Sådan der. Jeg er altså OP med AK. Så sagde det jo. Dammit. Nogle gange er jeg god, og nogle gange er jeg ikke god. Så ja, der er det så fra mig. Damn. Spraydåse, mand. Galilla! Damn. Nej! Jeg skulle tage ham med knife. Hvis jeg kunne nå det. Headshot! Dammit. Så spawner han jo. Så spawner han lige der. Hvor? Der. Hej? Damn. Hvordan kan jeg ikke få ham? Okay. Russiska. Svenska. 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 Nej, jeg skulle til at tage ham der. Ace. Dammit. Det var bot. Der. For en Heaven Guard eller en Mac. Det er en Heaven Guard, ja. Jeg kalder den i hvert fald Heaven Guard, det her. Sådan der. What up, guys? What up, guys? Nu skal jeg lige... Det lige larmer lidt ved mikrofonen, men jeg skulle lige rykke på den. Nej, så bliver knifet. Ej.
så kommer jeg bare op til AVP jo. Okay. Kan jeg få et no-scope? Ja. Okay, nu prøver okay, det er no-scope challenge. No-scope! Okay. Dammit, jeg ramte ham der. Han havde 2 HP tilbage. Ja. Ej. Sådan der. Nej, jeg skal som kun 6. Noget kan, en kugle, noget kan lige at... Hvad hedder det? Jeg snitter ham. Eller nej, jeg cykler bare i skole i morgen. Det er nok nemmest, for jeg bliver hentet af en, der hedder Oliver. Oliver Gamer DK. Gå ind og tjek hans kanal ud. Det hedder han på YouTube. Så gå ind og tjek hans kanal ud. Svenskere! Vi gør sådan her. Nice challenge. Okay. Oh! Et HP. Nej! Nå, folkens, det var det for den her video. Husk at smide et like, subscribe, abonner, dislike så længe, så noget i kommentarerne. Hvorfor det er dislike, men ja, vi ses bare. Hej.